Hvad så allesammen og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite. Det er længe siden, at jeg har lavet en video og snakket med jer derude. Øh, og det beklager jeg, men der er simpelthen kommet en masse øh, eksamen og, og andre aftaler, der er simpelthen har forhindret mig i at kunne lave noget øh, og forberede det til næste dag og så videre. Jeg, ja, ja, undskyldninger er der nok af. Men vi skal spille On vaulted, øh, og det betyder, at alle våben, eller i hvert fald nogle af dem, der står i hvert fald nogen af dem, der, der kommer tilbage fra, fra, fra døden. Det vil sige våben, der er blevet fjernet fra spillet, men de kommer så tilbage i den her ene game mode her. Men inden vi, inden vi hopper ind, jamen så husk at bruge min supporter creator kode. Den er lige her, FoxyYT. Så vil du trykke hernede, supporter creator. Skriv FoxyYT, accept. Og bum, så kan I købe Nutcracker og samtidig support mig, hvis jeg står lige hernede. Uh, og det er simpelthen super lækkert Så hvem har ikke lyst til det Det tænker jeg Det er der mange der har lyst til <coughs> uh, Nå no. ah, Jeg har brug for vand Jeg har lige haft uh, juleafslutning uh, Eksamen gik godt Jeg fik 10 som jeg har skrevet på En uh, status og oh, oh, nej Kan jeg ikke møde ham der Hello. Jeg vil ikke snakke med ham Sådan god. Hvorfor Mute dem. Sådan der. Øhm, um, ja, jeg, ja, har ja, ja, skrevet ind på et oplæg, at uh, jeg har bestået og så videre. Så, altså, alting det gik godt. Så um, Men uh, nu er vi tilbage. Nu er vi tilbage. Og uh, vi skal spille Fortnite. <laughs> det er, også ved at være noget tid siden. Uh, jeg har siddet og spillet alle mulige andre spil, så som Wiz og alt muligt. Uh. Men uh, ja, det har jo også været hyggeligt. Det har også været hyggeligt. Vi har julemanden tilbage. Øh, uh, og... Hold det op, det gamle. Det har jeg savnet. Det har jeg virkelig. Jeg har lige fået juleferie og så videre. Det er fantastisk. Det er virkelig fantastisk. Lad os lande hernede af en eller anden grund. Det var de meget enige om, at vi skulle. Jamen, så lad os lande i Dusty. Det kunne være mega fedt med en game. Det vil så også være rimelig umuligt, kan jeg så lige forestille mig. Men en game mode, hvor man rejser tilbage i tiden, så det er måske sæson 2 mappet, eller et eller andet, uden alle de her ændringer og så videre. Det ville simpelthen være sindssygt. Alt fra sæson 2, og så ikke fremad. Det ville være underligt, og det ville være awesome på samme tid. Det, det er i hvert fald noget, der kunne være ekstremt awesome. Ellers, nogle flere af de der boss game modes, øh, ligesom Thanos, eller bare give gi en eller anden sværd fra starten, eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Oh! Min SMG. Åh, oh, der har jeg savnet. Åh, oh, jeg har savnet den her. Jeg har savnet den her lækre sag. Hold op. Ej, det var bare mit yndlingsvåben. Og folk, de kunne ikke rigtig lide den. Jeg kunne rigtig godt lide den her. Hvad med Tommy Gun? Hvis Tommy Gun også er der, så er jeg jordens lykkeligste mand. Det, det er i hvert fald helt sikkert. Kan vi få lov til at... Uh til at, få, til at få en tommy gun. Det kunne da godt være Det kunne godt være at vi kunne få en uh, tommy gun Når vi kan i hvert fald få en shotgun Som en ikke har taget øh, Det var da også fint Hvorfor har de her skins egentlig Hvordan kan det lade sig gøre de, Laver de skins til de gamle våben oven i købet Det kan da altså, Når de bliver vaulted så er det jo stadig ikke sikkert At de aldrig kommer tilbage Det har de jo sagt Men uh, det tænker da ikke De behøver da ikke lave skins og alt muligt til Måske kommer det her våben tilbage. Hvis det her kommer tilbage, så bliver jeg overlykkelig. Men hvorfor skulle den komme tilbage? Øh, og så vil alle andre jo bare blive saltet. Altså. Alt hvad jeg kan lide, det kan try hard også ikke lide. Altså, det er simpelthen utroligt. Åh, oh, ja. Nå. Men øh, god juleferie til jer, derude. er øh, Hvis I allerede har fået juleferie. Ellers så får I det i hvert fald i morgen. De fleste af jer, der ser med i hvert fald. Øh, god jul til jer. Jeg håber, I får nogle... Mega fede gaver. Øh, og, og så videre. Så øh, det er i hvert fald noget, jeg håber på jeres vegne. At I får nogle mega fede gaver. Og øh, simpelthen forkæler jer selv i juleferien. Og får noget godt mad at spise, og spise Og så videre. Det kunne simpelthen være super nice. Okay, okay. Hvad har vi her rundt omkring? Vi har alt muligt weird. Vi tager lige den her shotgun, en blå shotgun uh, yes, easy peasy Har vi noget andet spændende et sted? Det er det eneste våben, vi lige kan se Tilbage i spil Wow Hvor er det det her, det foregår? Lad mig lige komme op her Hvorfor går det her? Hvor er der kamp hen? Hallo? Hvor tog du skade hen, Marker? Er han død? Nå, han, han er nok død. Okay, ja. Yeah. Det, det, er også okay. Jeg er noget, der er totalt meget at deltage. XD. Øhm. Um. What? Hvad var det? Og hvorfor er der en kiste her, der ikke er blevet taget? Uh, yes. Yeah, oh yes. Ja, Jack. Åh, en rigtig god version af mit yndlingsvåben. Jeg kan ikke huske, om det er mit yndlingsvåben i hele spillet. Men hold til op. Jeg kunne flække med det her ene våben. Og det var bare dejligt. Det føles rigtig godt at bruge. Så det er fantastisk. Er de et squad i sig selv? Jeg bliver nødt til at øh, spille squads. Fordi at, øh, you know. Det er et squads game mode. Desværre. Hvis du er solo eller duo, så vil det være lidt nemmere. Men, øh, ja. Squad alene, det er måske ikke lige så fedt. Det er det ikke. Men, øh, må ikke vi kan klare os Der kommer en missil øh, Og han bliver rocket launched Okay Spændende Hvor var det fra? Nå det er ham dernede Alright Jamen så sidder vi der klar Og vi skyder også lige ham dernede Hvis vi kan det kan vi ikke Fordi vi stinker Hvad laver du min ven Hvad tror du lige du laver Tror du du kan stille dig op Og så regne med at du ikke dør Uh det var tæt på Hvad laver I Er I en flok noobs Nevermind jeg burde slet ikke spørge Jeg burde ikke spørge Åh oh, Åh oh, det er slet ikke lige så godt som jeg husker det sådan. Godt så, godt så, godt så, godt så. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Okay, okay. Så fyrer vi af. Nej, okay. Jeg reloadede aldrig. Det er også i orden. Det er også i orden. Jeg er en meget tiltet mand. What? Ej, det er ikke okay. Det er ikke okay. Hvad, med resten af skortet? Okay, jeg sejlede. Jeg var lige så noob som dem. Det er da helt sikkert. Nå, det er fordi, de beskyttede deres en carry. Og så resten, de var... Ja, okay. Det er klar en del. Det var klar en del. Okay, så jeg var med en flok noobs. Øh, og deres en carry har simpelthen forladt spil. Det er også okay. Det er også helt fint. Jamen, øh, jeg har noget andet, jeg rigtig gerne vil vise jer. Det er måske ikke så meget med game -moden at gøre, men det er noget, jeg har sådan siddet og lavet i baggrunden. Og der skal jeg spørge jer, er det noget, I har lyst til at, øh, til at få fingrene i, så I selv kan spille på det her map? Eller, øh, eller måske spille det sammen med mig? Det kunne da godt være, fordi jeg har lavet en lille racerbane, og jeg vil gerne vise den frem. Øh, det kunne i hvert fald være øh, interessant, hvis I havde lyst til at. Øh, og få fat i den her bane, fordi jeg kan nemlig udgive den Fordi at jeg er såkaldt content creator Så øh, det er i hvert fald super nice Alright, så banen den bygger simpelthen sig selv op her Vi har en masse Jeg har ikke gjort meget ud af at den bliver pæn Jeg går meget ud af at øh, den bare er awesome Så øh, hvis nu vi lige flyver her men, øh, Man kan tage en bil her Uh, og så spawner den selvfølgelig når den går i stykker Eller, et eller andet Så skal du op ad her uh, Hvor du så kommer videre Du lander hernede Hvis du ikke gør så er det bare en ommer Ærgerlig ærgerlig Du kommer op her Du skal videre Så skal du herind Du bliver bounced tilbage Op ad her Og så skal du vælge en side Hen ad her Ned ad her Hov oh, nu skal jeg også lige ned Sådan Så skal du igennem det her helvede uh, nogle har det nemt. Nogle de kan lige lave sådan en lille trick og komme op over. Det er også acceptabelt, synes jeg. Øhm, det er dog op til selv. Jeg vil normalt tage hele banen. Øh, det er også lidt sjovere, synes jeg. Så øh, ja, så skal man hele vejen rundt her. Og så skal man op her. Og så troede man måske lige man var færdig, men det var man ikke. Nu er der glat is og så videre. Og det er altså... Det er ikke for sjov. Så kan du komme op her. Du kan vælge hver sin vej. Og hvis du kommer med nitro, så er du måske uheldig at lande hernede i. Og, og så gør det ondt. Og okay, så skal du videre her. Du kan vælge din vej her. Du kan køre op og ned. De har lige meget øh, af hver. Så den her har en ramt der. Den har en ramt der. Den har en ramt der. Mens trekant, trekant og trekant. Så altså, du bliver ikke snydt øh alle de har lige mange af hver Så to boosters, to boosters, to boosters. Det er bare lige hvilken vej du har, du har tænkt dig at vælge. Så kan du komme ned her. Og nu skal du passe på, at du ikke får meget fart på. Øh, og det, det, det er da fuldstændig galt for dig, hvis du gør. Du skal ned her. Du kan se ind til nogle hus Du skal rundt om her. Rundt om her, rundt om her. Sådan ind igennem det gamle fabrik, som vi kender fra Dusty. Hold op, var det gode med. Skal en her, rundt om her. Så bliver du bounced op, bounced her til side. Hen af her. Og så er det ellers ud. Og så når du når det her, jamen så har du ramt målstregen. Det tænker jeg, det er et awesome nok map. Så hvis I godt kunne, tænker jeg at få det her implementeret i jeres kreative verden. Så I kan spille sammen med venner eller et eller andet. Jamen, så må I meget gerne sige til. Øh, fordi jeg kan meget hurtigt udgive den her. Så I bare simpelt kan skrive en kode. Og... Øh, ja, yeah, så får I fingrene i det her lækre map. Så øh, meget gerne skriv det ned i kommentarfeltet, og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at bruge min supporter creator code Foxy, Y10, øh, for at supporte min kanal, uden at det koster jer noget som helst. Så det er jo nice, det er super nice. Ellers så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses gennem juleferien. Øh, nu er jeg her nemlig, så ikke flere øh, dage uden Foxy, onkel Foxy. <laughs> Nej, vi ses selvfølgelig næste gang.